og velkommen tilbage. I dag der laver vi en unboxing haul. Og det er nu, hvor I kan vinde enten den her pakke, eller den her. Og det eneste, I skal gøre, det er at skrive ned i kommentaren, hvilken pakke I gerne vil vinde. Ja. Og så skal I selvfølgelig abonnere på kanalen. Ja. Så let er det. Ja, så lad os bare komme i gang. Ja, og se, hvad der er i pakken nu. Ja. Oh my god, det er ikke det. What? Okay, der er en masse spændende. Okay, så vi har begge to fået et par mega lækre sådan... Det er sådan nogle slackbukser, men de sidder, jeg tror, de sidder rigtig godt. Og så med sådan en lille bældebånd til. Ej, de er mega lækre. De er sådan rigtig sådan... Hvordan beskriver man det her? Det er sådan lidt silkeagtigt. De er mega lækre. Så sådan, okay, så er der sådan en lomme bagpå, og så er der lommer foran os. Ja. Ej, de er mega fede. Ej, det er flot. Den er også virkelig fed. Ja. Den er virkelig fed. Og det er Trendy's eget design, er det ikke? Jo. Jo. Den er så flot. Ja, virkelig fed. Det er sådan en off-shoulder. Ja. Sådan off-shoulder top. Og ser til sommer. Ja, virkelig god sommer. Både til byen, men også bare hvis du sådan chiller rundt. Ej, og prøv at se, der er sådan arm. Altså du ved, der er også sådan, så du ryger ikke sådan helt op. Det er meget fedt. Ej, den er flot. Og så jeg har fået den i hvid. Og jeg har fået den sådan lidt rosa farve her. Ja. Ej, det er virkelig lækkert her til sommer. Virkelig flotte. Ej, glæder mig. Ja. Ej, jeg glæder mig vildt meget til at se den der kjole. Ja, jeg har så fået den her kjole, der hedder Naomi. Og den er så flot. Hvad hedder det egentlig? Det er ikke sådan en frynse, men det er sådan noget... Nej, det er sådan den er lidt sådan ekstra lag. Ja, syet ind, så den sådan går ud i bunden. Ja, og så går den ind i taljen, og så er der et lille fint bindebånd her. Det er faktisk også off-shoulder. Ja, den er off-shoulder. Ja. Så flot. Er det ikke også Trendy's eget design? Jo. Ej, så flot. Og de har den også i hvid, ved jeg. Ja. I hvid og i sort. Så den er virkelig god til sommer. Helt perfekt. Ja. Super fed. Jeg har også fået en kjole. Ja. Skal vi se den? Det er faktisk også Trendy's eget design. De er gode til det. Ja. Jeg tror virkelig, man kunne arbejde godt med den. Og sådan, hvis man tog noget flot indenunder, sådan en blonde BH for eksempel. Den ser sådan her ud. Og den har sådan en høj hals med sådan noget, igen sådan noget strut noget. Og så sådan helt åbne arme. Og så bare gå ned i sådan et fint skørt her til sommer. Mega flot. Så fin. Og den får så også i rød. Ja, i rød. Den er mega populær i rød. Det er den, der hedder Jacqueline-kjolen fra Trendy's eget design. Ja. Så lækker. Mega flot. Virkelig fed her til sommer. Så har vi fået nogle solbriller. Ja. Begge to. Og det er de her meget populære sådan med spejleffekt. Ja, jeg tror ikke mine har spejleffekt til gengæld. Men jeg ved, at man også kan få den her model med spejleffekt. Det var bare fordi, jeg valgte dem i sort. Hvordan ser dine ud? Må jeg se dine? De er også fede. Ja. Mine, det er sådan nogle... Men det er det samme, ja. Prøv at se, mine de går sådan ind over her. Ej, det skulle også fedt. Det er meget cool. Ja. Jeg kan prøve at se. Prøv at se. Ej, de er vildt fede. Ja. Igen, rigtig god til sommer. Og så har vi begge to en trøje tilbage. En ekstra gave, og du har en taske. Vil du ikke vise tasken først så? Jeg har så fået den her Cleo-taske i rosa farve. Den er så populær. Ja, virkelig populær. Og det er også Trendy's eget mærke. Den ser sådan her ud. Den er så fin. Og det er med sølvkæder, og den får så også i guldkæder. Ja, jeg har den selv med guldkæder i samme farve. Den er så lækker. Virkelig fed. Altså det er sådan lidt velour. Eller det er velour. Og så er der et lille rum bag i her. Kæden er længere, når man når man lige åbner. Sådan. Ja. Ej, den er så lækker. Og den kan faktisk rumme sådan virkelig meget. Altså sådan nogle små tasker, de kan aldrig rigtig have så meget mere end en mobil og sådan noget. Men den der, den kan virkelig rumme meget. Både med til kamera. Ja, mit kamera kan være i, mit Polaroid-kamera kan være i. Altså der kan virkelig være mange ting i. Fedt. Ja, den er så lækker. Så den skal jeg helt klart have med i byen også. Så fin. Jeg skal have den i sort bare. Ja, så den bare kan gå til alt. Ja, præcis. Så har vi begge to en trøje tilbage. Skal vi åbne dem sammen? Ja. Prøv lige at se ærmerne på den her. Ej, det er så nice. Jeg har fået den her fine, sådan sommerlige... Altså, det virker lidt som en skjorte, men så alligevel ikke. Så den er så lækker. Skjorter klæder nemlig ikke mig normalt med det der, fordi så ligner jeg sådan en tjener. Men altså, kontor. Ja, præcis. Men den her, den er sådan rigtig sådan casual, men pæn. Og så er der sådan en lille bitte smule glimmer i, tror jeg faktisk også. Ude på ærmerne. Ej, det er så fint. Jeg skal prøve at se, om man kan se det. Jeg ved ikke, om man kan se det, men sådan, der er lidt glimmer i.
Den er så fin, og så er der sådan en knap på ryggen. Ja. Og altså, den er fra Pieces, fordi Trenday forhandler også andre mega lækre mærker end deres eget mærke. Og de forhandler så også mærker, der hedder Minimum, og der har jeg så fået den her blonde trøje. Super fin også. Den fås også i sort. Ja. Den går sådan lidt ind, ikke sådan Italien, men sådan lille, sådan lidt skørt-agtigt. Det er sådan lidt den der peplum top, tror jeg, det er, de hedder, når de går ud dernede. Ja, og så super flotte ærmer her. Og den går også sådan helt op i halsen. Den tror jeg er rigtig flot sådan med halskæder ud over. Ja, virkelig. Virkelig fin. Det er den, der hedder Betty, ikke? Betty, tror jeg. Ja. Det skal lige sidst, der lå også sådan chokolade og sådan klistermærker. Så fint. Ja. Og så ingen af os rigtig vidste, at vi fik dem her, men der er også et par øreringe med. Ja, og det er de her tassel-øreringe, som er mega populære. Og jeg har fået mine i sådan lidt sølv med lilla nede for neden. Ja, og mine er faktisk bare omvendt. Ja. Med lilla for oven og sølv for neden. Og de er fra Pieces. Ja. Også. Ej, de er så fine. Ja. Ej, de er så fine. Ej, det er flot. De er også virkelig, fordi de er så lange. Ja, de er virkelig fine. Ja. Ej, så fint. Fedt. Ja, det var vist det hele. Ja. Der var en masse ting. Nu er vi i hvert fald klar til sommerferien her. Og så kan vi endda se godt ud. Ja. Ja, men hvis I kunne tænke jer at vinde enten min pakke eller Emmalines pakke, så skal I bare skrive ned i kommentaren og husk at abonnere. Ja. Så er I med i konkurrencen, som vi så finder en vinder af. Om en uge. Ja. Og ellers så kan I selvfølgelig huske at følge Trenday på Instagram, Snapchat, Facebook og her på YouTube. Ja. Og så vil der snart komme en masse flere videoer. Det bliver så spændende og mega sjovt. Så husk at følge med. Det skal jeg glæde jer til at se. Ja. Vi ses. Hej.